Jeg har lige et vigtigt spørgsmål til dig. Hvis du fik en dag med ham her, hvad ville du så lave sammen med ham? Haha! Det mener du ikke alvorligt. Jeg kan ikke se, hvad det er, der... Jeg håber, at det er mere alvorligt. Hvad jeg vil lave med ham? Ja. Tror du, han kan svømme? Det ved jeg ikke. Fordi ellers så tror jeg vil tage ham med på en sejltur. Som jeg har svømt med ham. Og så kunne jeg komme til. Der er sådan et billede af mig, der var lille, hvor han holder med hænder, og så svømmer vi sammen. Det er rigtigt. Jeg kan tælle ikke, Nicolon. Ja? Nej, altså no shit. Ja, tak. Det er sgu da fucking rigtigt. Der er man på besøg i Exhusøen. Er det ikke Nicolon? Ja. Jeg håber ikke, hun ser det. Men det kunne være sådan en ting, hvor jeg tænkte, det kunne være lidt... Det bliver min Er det ikke det fucking Nicolon? Jeg håber ikke, hun ser det. Jeg blev også holdt af Obama, da jeg var lille. Ja, jamen, jeg er jo så... Okay, det gør jeg ikke. Jeg er så, benådet over, at jeg får lov til at kende jer. Ja, så du kommer til at savne os. Ja. Når vi er færdige her, vi kommer til at savne dig. Det er en ting, Ja, nå, men det er sådan er livet jo. Så næste gang vi skal til fest, så må vi invitere dig. Ja, jeg tror ikke, jeg kommer. Hvorfor ikke det? Jeg er blevet for gammel til de der fester, det tager for lang tid at blive ovenpå igen. Jamen, så har du ikke set os på fester, altså det er sådan, hvor vi lige tænder for tv'et og drikker en kop kaffe. Nu glemmer du vist, at jeg så en eller anden videooptagelse, som I har lavet omkring Hassan der. Nå, ja. Og kom nu ikke og fortæl mig, det var bare for, at I sådan ville følge Hassan. Nej, Martin Hall, undskyld Martin Hall. Jeg tror, jeg tænkte, det interview, det er baseret på, så man sådan virkelig skulle tænke på, at han var virkelig sådan unormal i hans fortid. Det var jo ikke så. Det var ikke tilfældigt. Nej, men I kunne lide det kunne man se. Det er fordi, vi er ikke kamerasky. Øj, men. Nogle gange så må jeg altså bare le. Det var det bedste svar, der skulle give den. Og det er ikke mand med le. Det er damen med le. Det er med det. Damen med le. Jeg føler, at jeg er jeres værste barn. Du er i min skønneste drømme. Det er det værste. Er det? Det kan være, at jeg